Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her video, som i dag bliver en What I Eat in a Day, fordi at okay, opvaskeren larmer lidt. Okay, må lige komme til at høre på opvaskeren i baggrunden. Men jeg filmer What I Eat in a Day, fordi det filmede for et par uger siden. Og den video tog virkelig godt imod. Den fik virkelig mange visninger. Virkelig hurtigt i forhold til sådan, hvad min video plejer at få. Jeg tænker at filme det igen i dag. I dag der er det tirsdag. Jeg ved ikke, hvad jeg skal have. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal have til morgenmad nu her. Klokken er ret mange. Jeg vågnede faktisk klokken lidt over 9. Jeg tror, jeg vågnede 9:15. Og så har jeg bare ligget i min seng i alt for lang tid, fordi klokken er 11. Nu skal vi have noget at spise. Det eneste, jeg ved, jeg skal have, det er iskaffe, fordi det er sådan det bedste. Ved morgenen der, man skal op og lave. Det er næsten bare at lave sin iskaffe, men selvfølgelig også at drikke med. Jeg elsker bare at lave iskaffe. Vi starter lige med at lave et shot, så det kan stå og køle en lille smule, mens jeg laver et eller andet morgenmad. Jeg ved ikke, hvad jeg skal have. Tænker godt, i efterhånden ved, den står herude i bryggershus. Lad os lave et lille dobbelt shot. Jeg skal faktisk lige fylde bønner i. Lige nu der har jeg espressohårdsbønner i. Altså, der er nok til at lave et dobbelt shot, men vi kan lige så godt lige fylde på. Okay, jeg har stadig en. Så vi tager bare lige resten af dem. Det er dem her, de er købt inde på. Nå nej, det er ikke espressohårds, det er Johnny Juice. Og de er købt inde på Johnny Juice's egen hjemmeside, mener jeg der. Jeg har også nogle kapsler, hvis I nu har sådan en Nespresso-maskine. Og de smager faktisk ok, vil jeg indrømme. Jeg synes, de er okay. De er ikke lige så gode som sådan Altura og sådan noget, jeg har haft, men de smager fint nok. Der er faktisk rimelig mange i. Det er anden gang, jeg fylder den helt op. Nu er den så tom, men altså. Okay, så lige ved siden der inde i sådan en A38-periode, så jeg har faktisk bare lyst til A38 hver morgen. Og det er så lækkert, fordi man kan putte alt muligt på. Så se hvad vi har. Den skal jeg have senere. Så A38, og så jeg, at min mor havde købt mango. Jeg hader at skære mango, men det smager så godt. Hvor er det? Okay, jeg finder lige de der mango. Jeg fandt mangoen, og den er meget blød, men vi håber, det går. Det er altid, man synes, hvor heldig, hvis det går godt. Jeg skal skære ned langt til siden og håbe på, at man ikke rammer stenen. Oh my god. Ew. Altså, nemlig der kom, der er problemer hver gang. Vi prøver den anden side. Okay, den var bedre, men ad. Og der er jo næsten ingenting her. Vi må tage den her. Ej, så skal jeg for langt igennem. Tada. Lad os se, om vi kan få noget ud af den her. Det er nok bare frugtsukker, så det er nok ikke så slemt. Men jeg gider altså ikke spise det helt brune. Det ser for nasty ud. Der er bare det her. Altså resten kan vi vist også smide ud. Den ser for nasty ud. Okay, så tager vi A38. Sådan der. Sugar mysli. Ikke det sundeste, det smager bare virkelig godt. Så tager jeg lidt chiafrø. Man kan ikke smage dem. De er bare fulde af fiber, mener jeg der. Og så plus, man kan godt smage dem lidt til sidst, hvis de sådan har fået lov til at ligge lidt i yoghurten. Så bliver de sådan helt tykke, I ved, ligesom chiagrød. Og det er delicious. Så tager vi mango, det blev ikke til så meget. Okay, det er faktisk nok fint nok, det her. Min go-to, det er kiwi, det er seriøst lækkert. Jeg har ikke fået den her morgenmad med mango endnu. I går lavede jeg med æble, det er også virkelig lækkert. Og så tager jeg en lille smule honning. Så, nogle gange kunne der også mandler på, men jeg føler, der er lidt nok crunch i det der. Og så er det tid til min iskaffe, jeg tænker godt, I ved, hvordan jeg laver den efterhånden. Jeg laver den lidt på forskellige måder, men jeg laver bare sådan helt simpelt i dag. Og det er bare med lidt karamelsirup. Hvorfor den er så sådan her ud, så kan I google det. Og så sødmælk, det er virkelig en dårlig vane, men det smager sindssygt godt i iskaffe. Det er egentlig meget mælk, man drikker, hvis man tænker over det. Double shot, der er blevet lunken. Og glas sugerør selvfølgelig. Så skal jeg også have et lille glas isvand. Og jeg sætter mig bare lige her og spiser det lidt hurtigt, fordi at jeg skal i bad, så jeg kan få makeup på, for jeg skal nemlig have taget nogle billeder i dag. Så nu vil jeg sætte mig til at spise right here og se lidt YouTube. Jeg er blevet færdig med at spise. Eller næsten, jeg har lige lidt iskaffe tilbage, men jeg kan ikke lige drikke det hele lige nu. Jeg kan ikke drikke så meget på en gang. Også fordi jeg også prøver at drikke det her vand. Men jeg er færdig med at spise, og jeg har fået set en YouTube-video. Og nu vil jeg gå i bad og lægge noget makeup, og så vender jeg tilbage, når jeg skal spise igen. Klokken er 2:30, og jeg har været i bad og lagt makeup og taget nogle billeder og alt muligt siden sidst. Og jeg har lige ned og tanket bilen og vaskebilen, og nu skal jeg tage frokost, inden vi skal afsted mod noget, jeg ikke vil fortælle. Fordi jeg skal nok vlogge, hvis det er noget, der bliver til noget. Nu skal jeg have frokost, og jeg tænker at lave knækbrød med
Smørost og avocado. Og måske også syltet rødløg. Så det er, hvad jeg laver nu. En eller to. Jeg tror kun, jeg kan spise en. Og så er det denne her smørost. Philadelphia med løg og urter. Og den smager virkelig godt. Okay, jeg tror, den er perfekt. Feels perfect. Lad os se. Yes! Okay, jeg gør den ikke lige så pæn, som jeg gjorde sidst, fordi det gider vi ikke til. Oh, fuck shit. Ej, det er noget smat, det her. Syltet rødløg, homemade. De ser lidt nasty ud. De er nok for gamle. Ja, de er nok snart for gamle. Det er rigtigt. Er det 3 uger siden, jeg lavede dem? Salt. Peber. Chiliflager. Citronsaft. Lækkert. Hurtigt var det lige. You know where I go. Og så skal vi have noget water. Så nu vil jeg spise min lille frokost, og så kører vi afsted til et spændende sted. Jeg nok skal fortælle jer mere om sikkert på et tidspunkt. Vi kan lige smage på den. Shall we? Jeg skulle bare mase avocadoen måske. Mm. Så vender jeg tilbage næste gang, jeg skal have noget at spise, og det er nok en snack. Ellers skulle man tage en snack med på turen. Jeg tror, jeg skal have en snack med på turen, så jeg tager også lige jer med i bilen. Altså, 20 minutter eller sådan noget, til vi er der, og nu er det tid til en snack. En Kinder Milk Slice, klokken er 3:25. Hey guys, klokken er 20... Oh shit. Klokken er 20:06. Vi er kommet hjem fra, hvor vi har været. Og det var rigtig spændende, men lige det bliver ikke til noget, så vi skal ud og se på noget andet. Og det er ikke som om, det er ikke noget hemmeligt, det er bare, jeg vil gerne lave en video med det. Hvor, når det sker og sådan noget, det synes jeg er sjovere. Så må man godt have lidt spænding, det er okay. Men det er ikke sådan et eller andet, jeg arbejder på noget spænding. Det gør jeg også, men det er ikke det. Og nu skal jeg op i Rema, fordi at vi skulle faktisk have haft rester fra i går, men det synes jeg var lidt kedeligt til sådan, what are in a day, at vi bare lige skulle varme noget op-agtigt. Så jeg spurgte min mor, om vi ikke kunne få, fordi jeg havde set, hun havde købt ravioli, om vi kunne få det til aften. Så nu skal jeg lige op og handle lidt ind til det, vi skal bruge til at lave det i Rema. Så det er der, vi kører hen nu og handler. Let's go. Fordi vi tænker at lave sådan en, ikke så sund, men virkelig lækker, sådan en hvidvinsfløde ret med champignon og, yes, og så ravioli selvfølgelig. Vi mangler fløde og champignon. Så det er det, jeg skal efter nu. Jeg er tilbage, og jeg kunne måske lige så købe en lille snack. Jeg ved ikke, om det er bare mig, men jeg har altid forbundet bolsje med sådan en rigtig bilsnack. Og jeg tror, det er, fordi min farmor og farfar havde altid bolsje i bilen. Jeg tror måske stadig, de har det, dengang vi var yngre. Så vi fik altid bolsje. Og det her, det er de bedste bolsjer. Dem her. Mm. Så det er den næste, jeg spiser. Et bolsje. Rabi rabarber. De stod lige ved kassen, så jeg kan søge sikler bare. Nu vil jeg spise sådan et, og så vil jeg komme hjem med aftensmål. Så kan de lige ligge hernede. Og jeg siger ikke noget til mine forældre. De vil selv finde ud af det. Mm. Åh! Plejer det at være... Det er sindssygt sur, den i. Det tror jeg altså ikke, det plejer at være. Nu kan jeg hjem. Kan det slukke egentlig? Min mor er gået i gang, og hun har bare lige skåret noget rødløg og hvidløg. Og så skal vi have skåret noget champignon. Og så drikker hun hvidvin. Og det er det her hvidvin, der skal ja. I. Og flit ravioli, vi skal have i. Det er dem her med 4 oste. Og så dem her med... Jo. Noget andet, jeg købte i Rema, og jeg har vist dem på min Insta-story før, fordi de er så gode, man køber med Remas 5 kroner. Og det er de her dansk vand. Jeg købte bare 2. En med hindbærsmag og en med brumbærsmag, og de smager næsten som solvand. De smager sygt godt. Bouteille. Bumle vil gerne. De smager så godt. Jeg spiser champignon, mens jeg skal ud. Det skal jeg også huske at sige. Get that heavy cream. Mm. Skal du have tis? Hvad tis? Yeah. Godt det. Så er der aftensmad. Delicious. Med parmesan. Det er bare slur. Mm. Klokken er blevet 8:30. Vi har lige set Kender du typen? Og nu skal vi til at have en bananmuffin. Banana. El muffin de banana. Og det er nok det sidste, jeg spiser i dag. Mm. Ud af huset i næste film.
Klokken er blevet 9:30 eller sådan noget, og vi er alle sammen sindssygt trætte. Jeg ved ikke, hvad der sker. Min mor og far er gået i seng, og nu vil jeg i seng. Jeg er sådan helt træt i mine øjne, jeg ved ikke lige. Jeg spiste en muffin mere. Jeg spiste 2 muffins, fordi at de var bare så gode. Jeg skal altså ikke spise mere i dag, for nu skal jeg bare sove. Så jeg håber, at den var lidt bedre end sidst, fordi selvom vi tog ret godt imod den og sådan noget, så synes jeg ikke, indholdet var sådan det bedste, fordi at jeg ikke spiste sådan vildt meget den dag, men det svinger helt vildt fra dag til dag, hvad jeg lige har lyst til. Ja, jeg vil ikke spise lidt mere i dag. Hvis I har set noget hertil, så gå ned og skriv. Hvad skal I skrive? Gå ned og skrive godnat. Jeg skal virkelig i seng. Og man kan ikke magte, at man skal til at fjerne sin makeup og børste sine tænder og alt det der, inden man bare kan lægge sig lige der. Så håber jeg rigtig meget, at I kan lide video, og I har det rigtig godt. Og så ses vi bare i min næste video. Hej!